To skærmkørende, for det er jo altså nøjagtigt samtidig her, at opgøret i Nørreskoven mellem Vejle Boldklub og Nykøbing FC, det bliver... Lars Kramer, fin aflevering op til Mikkel Akker, der lægger den af til Tobias Bæk. Tobias Bæk, men afslutning, og Mikkel Akker! Ui, her i sidenettet, det er Mikkel Akker. Fint forarbejde af Tobias Bæk, og så måske heller ikke det allerbedste. Det er tredje gang, at han formår at smide bolden væk på de første 15 minutter. Jeff Mensah råber den tilbage for ham. Går også forbi Morten Knudsen. Christian Sørensen ind i feltet bliver kantet, og så er der straffespark til hjemmeholdet. Og det synes jeg faktisk er god nok, Jeppe Svendingsen. Han er meget, meget utilfreds. Får lige hele episoden først. Jatter, der smider bolden væk. Godt erobret af Jeff Mensah. Over for Konaté. Runder også lige Morten Knudsen med ham på ryggen. Og så er det altså... Oha. Ja, den er, der er ikke meget kontakt. Vigtig kamp. Jakob Bunde. Med straffesparket over for Mads Sylvand. Og han er iskold. Midterforsvaren sætter bolden i kast. Usvinligt sikkert eksekveret af Jakob Bunde, der kigger Mads Sylvand ud hele vejen og lægger den modsat keeperen. En eksemplar af straffespark af Jakob Bunde. Og så kan de starte forfra. Vendsyssel. Dan Christensen med endnu en dødbold. Over efter Jakob Hjort, den får ikke nok luft under, alligevel Christoffer Boateng, men afslutning, hold da op! En udligning, vi får her på Energi Viborg Arena, og to scoringer inden for de første 20 minutter. Et fremragende hug for Christoffer Boateng, der bringer balance i regnskabet, og så er de tilbage, hvor de startede, de her to mandskaber. Hold da op, et brag vi fik fra Christoffer Boateng, lad os da bare nyde den igen. Brandon Austin, der er ude i fuld længde, og selvom han er altså en høj mand derinde, så kan han aldrig nogensinde ud til den der så meget kraft og præcision fra Christoffer Boateng. Specialist i den ene ende til en i den anden, Christian Sørensen. Han står klar med dødbolden. Løfter den ind i feltet, og der var det Jakob Bunde! Øj, en stor mulighed. Skal han i virkeligheden også gøre. Han er fuldstændig fri derinde. Jakob Bunde, ikke nogen, der følger med ham. Ja, Dylan Christensen. Fint forsvarsspil dernede. Og så er der plads i stedet for den anden vej. Chubank fodbold her i Viborg. Tobias Bæk overfor Morten Knudsen ind til venstrebenet. Afslutning, og på indersiden af stolpen, og i anden omgang er det Tobias Bæk, der sparker bolden over mål på sit eget oplæg. Lidt for simpelt, han får lov til at trække ind i banen og komme til en helt fri afslutning, og så er Sylvand prisgivet i første omgang, i anden omgang. Tobias Bæk, der losser den over kassen. Start forfra. Fine kombinationer, plads til Boateng. 4-3, hvis de holder farten. 5-3 faktisk med overlappet også. Christoffer Boateng ind til en afslutning. Og den går et fint stykke over mål ind hos Brandon Austin, men en god mulighed til gæsterne her. Og selvfølgelig så vil han gerne ind og afslutte, men han har altså også en del afspilsmuligheder. Til dommer over, om der måske skulle have været et straffespark til gæsterne i Nykøbing FC i hvert fald. Muligvis har en hånd på bolden i kampen i Vejle. Det er selvfølgelig ikke noget, de kan være glade for her i Viborg, hvis det skulle være tilfældet. Men hop ind på TV3 Sport og se det. Skal vi lige se her, Mikkel Akker, han kan slutte af med en scoring, og det kan han, min sanden! Og der også lige for Klapsalver med for en fremragende stikning. Så fik han sin første Nordic Bet League assist. Og det blev altså til Mikkel. Aflevering op efter Jameson. Jakob Bunde. Med sikker forsvarsspil. Oha, det der, det er til gengæld ikke særlig sikkert. Morten Knudsen får en foræring. Jameson, det er den dårlige aflevering, han får. Ned til baglinjen. Christoffer Boateng med venstrebenet flat ind foran Morten Knudsen. Og så sidder den lige i handskerne på Brandon Austin. Og også lige en undskyldning fra målmanden til Lars Kramer for den aflevering. Uha. Der slipper de godt nok med skrækken hjemmeholdet. En aflevering, der kommer til at sidde lige ind på hælen af Lars Kramer. For har de faktisk spillet bolden, eller chancen, lidt mindre. Daniel Christensen med aflevering ud til Jameson, og så til sidste afslutningen. Kan finde inde på Viaplay. Står 2-0 lige nu til FC Fredericia. Nu skal vi se her. Mikkel Akker og Tobias Bæk med. Han får den her. Tobias Bæk skal have få afsluttet. Og så rammer han med satten træværket. Kunne tænke sig at se det, de to forsøg gå ind.
Den her gang er det ydersiden af stolpen, der tager fra. Den første halvleg, der var det helt bestemt indersiden. Så forsøger vippe den ind til Mikkel Akker, der lægger den af til Mikkel Knudsen. Så kommer der en afslutning, Alexander Fischer. Men den sidder lige i handskerne på Mads Sylvand derinde. Okay, de får lov til at fortsætte her. Mikkel Akker. Søren Henriksen. Han bliver kantet, og så bliver der vinket afværgende. Ikke noget straffespark, det forstår de ikke nede på Viborg-bænken. Øj, hvad skete der så dernede? Søren Henriksen og Mikkel Akker i en batalje. Linjedommeren har set et eller andet. Og Mikkel Akker, der ligger og ruller rundt i græsset. Og der er dem straffespark til Viborg. Vi ser den her. Øj, ja! Ja, ja, det er... Efter eksekveringen af det her straffespark, først skal vi se, om det bliver 3-1 til Viborg. Og det gør det fuldstændig, som i første halvleg, identisk straffespark. Og så er der pludselig rigtig lang vej hjem for Vendsyssel-mandskabet. Det her, det kan der ikke være nogen tvivl om, at det kunne godt gå hen og blive. Indskiftet. Van der Hedden smider den væk. Tobias Bæk endnu en gang finder Mikkel Knudsen. Og derinde er det en gigantisk mulighed til Mikkel Akker. Jørgen sparket ind efter Boateng, og det er et fint forsøg fra Christoffer Boateng. Alle kampene undtagen selvfølgelig i dag. Her er det Jatter efter Mikkel Akker. Skal han måske alligevel på tavlen, Mikkel Akker? En redning fra Sylvand, og så... Ja, det er Blåbjerg, der får skovlet bolden ud til et hjørnespark. Mål og Mikkel Akker, der selvfølgelig er ærger sig over, at han ikke kunne omsætte afleveringen fra Jatter. Og Sylvand, der kommer fint i vejen. Men han overlader den alligevel til Mads Åkvist. Som kan gå efter sin 6. sæsonscoring måske. Lad os se her på frisparket. Mads Åkvist løfter den, og det der, det er fremragende sparket i kassen af. Og det er et fremragende mål. Helt op der. Og det er lige præcis, hvad det bliver. Det slutter med en 4-1.